i badminton. De er virkelig gode. Misha, prøv lige at fortælle, hvor du er nu. Misha, kig på far og fortæl, hvor du er. Jeg kan ikke huske det. Er du i en luftballon? Ja. Og hvor langt skal den luftballon op? 100. حمودي طلع الجهة هذه وين تطلع؟ 150. Meter, ikke? Prøv at kigge ned nu. Nu er vi højt op. شايفينك؟ Meget højt op. Jeg kan se mamma. Kan du se mamma? Kan du se? Så lige ved den der bygning. Så er det hun til at snakke med skallen. Hun er virkelig lille, ikke? Jeg kan næsten ikke se hende. Kan du mærke, der er meget vind heroppe, ikke? Ja, men far, skal vi højere op? حمودي شو وضعك؟ Jeg ved ikke, hvor meget højere vi skal. Prøv at se, hvor meget bjergene. Prøv at se. Prøv at se, hvor meget snart højere. Det ved jeg ikke. Jeg må se, hvor højt det kommer op, ikke? Det er i hvert fald ikke så højt nu. Og vi er virkelig højt op. Jeg synes, vi er ret højt op. Jeg er glad for, at der er en mand med, der ved noget om det her. Ja. Vi skal nok komme lidt. Vi skal gå og kigge på far. Smil. حمودي شو الوضع؟ Bare smil. Smil. Så stille, så stille, så stille. شكلك خايف. Jeg skal tage et billede af dig. Smil. Nej, gå hen og gå derhen igen. Jeg kan ikke sige det, men jeg kan ikke sige det. Vi kan bare sige det, når vi kommer helt tilbage på hotellet. بتحرك يمين ويسار. Ja, nogle af husene er stadig store, ikke? Men mor er meget lille. Nu kan jeg næsten ikke se noget. Jeg kan ikke se. Ja, jeg vil lige se noget. Lige med. Kan du se mig? لا يبنزل Se, شكلك. nu tror jeg, vi er max højt, ikke? Der på hylden. Kan du se mig? Ja. Ja, langt ned, ja. ممتع الرحلة حمودي؟ Jeg tror, vi er Samtidig. på max højde, men jeg tror ikke, vi skal højere op. استمتعت؟ Jeg tror, det er det højeste, vi skal op, ikke? Jeg tror også højt op, skal Er det 50 meter? كان ربي. vi er 150 meter.